Det er New Gamer, og jeg hedder Esther. Og jeg hedder Benjamin. Ja, og jeg skal optage en single let's play. Ja, og det bliver måske sådan lidt hver for sig, fordi Ja, han kan ikke sådan rigtig spille Minecraft online. Men når hans LOL duer ikke, men der kommer til at komme LOL sammen, måske. Og måske til F2. Måske. Der er ikke så stor chance for det i hvert fald. Men der er stor chance for Minecraft. Ja. Ja, så... Og de bliver nok 6 minutter, op til 10 minutter. Eller 12 minutter lange. Ja. Læk. Og jeg bruger den opgraderede normale tekstspil. Ja. Der er noget, det er lort, mand! Der var ikke noget. Det var ikke meget at sige noget. Der kommer en kæmpe lægspark. Cool. Ja. Det kan godt være, der kommer til at være i. Og vi påminner mange greenflip. Ja, men ja, jeg skal så prøve at se, hvad... Jeg tror, vi laver et eller andet. Skaffe os der 3. Ej, jeg tror... Jo. Prøv at Ja. Og der burde ikke være så meget baggrundsstøj. Lidt. Måske skulle vi ned på det mikrofon. Ja, det er bedre. Sådan der. Ja. Jeg tror ikke, det er det rigtige at downloade fake. Nej, du skal ikke downloade Windows Live. Eller hvad det hedder. Det er altså noget, ens computer har med. Men det er i hvert fald vores første video. Jeg tror, vi kan opstarte. Eller ny video. Første video eller et eller andet. Og hvis I kan se, så hver 30 sekunder skal jeg så bruge, skal jeg trykke F4, fordi jeg har ikke købt frames. Det er lidt nederen værd. Er det? Ja. Men mange hørt. Men jeg tror, vi skal bo i en sneskov og få lavet meget nice hus. Altså sno er det værste, du kan have. Ja, men der er ikke andet. Det kan godt være, at der er andre, som der ikke synes det, men... Jeg kan meget godt lide det. Og så tror jeg bare... Masse. Vi skal under spæne jord, derfor jeg ikke nogen video, jeg kommer til at installere. Aldrig installere en lille Wondershare video af de der. Det er drømste lort. Windows. Det kan godt være, at den første video bliver meget dårlig. Ja. Fordi man skal først lægge i gang. Movie Maker. Ja, der var det. Sådan noget. Så kan jeg så rulle. Og det kan godt være, at det bliver meget kedeligt at sige på med at filtrere. Det har jeg på. Ellers altså så bare cut ind til det, at du har fået Eller, jeg cutter lige ind til, yes. Ja, og så får jeg noget stengear og sådan noget. Ja. Så, jeg cutter ind, så hej. Ja, så er vi tilbage. Ja. Og jeg får skaffet noget gear. Fuld stengear. 4 hver ting. Også fra en ho. I kan se her. Og så har jeg fået meget lidt jern. 14. Det var så ret meget. Ja. Jeg går op igen, sådan så I kan se. Det skal lige siges, der kun gå 5 minutter.